also about games and, you know, technically as few people as possible. Over the finish line. Der var en vinge, men det går hæft. Nej, jetfighter dernede. Ja, så igen som en god pilot. Den er okay, den er meget nedtaget, tror vi. Dennis og Adam er ikke syd for jorden. Der mødtes de forskellige nationer. På Simona her, som de kommer afsted. Altså, er der et menneske dernede? Okay, der var et menneske i. Ah, de er videre, så det er italienerne. De er svære. Ja, det er svære. Og 10 og 7 år, der ser vi jo Berlus Brody og vanvittig god stil! Og så er hun nede. Det er det sygeste styrt, vi har haft i dag, det der. Hun er oppe! Hun er oppe tilbage! Hun er tilbage! Kæft, mand! Hvad er de lavet af i Slagelse? Ho fame, ragazzi, quelle salsicce me le farei volentieri, ammazza che botta, e sa che non mangiamo più, niente, si mangia. Ragazzi, non salvate loro, salvate le salsicce, non salvatelo. Ci fate rivedere il replay, per favore. Lo stiamo... Super tempo på Jesus. Sådan der. Vildt styrt. Nej. Både samme måde som protestantismen i sin tid, så brager Jesus og sidder i en mur af højt. siger meget om den uddannelsesreform, som de fleste akademikere kommer til at gøre. Det her, det var dagens næstsidste hold. Næstsidste der. De klarer svinget godt. Rigtig godt tempo fra den fedtede tank. Wow.